Vi gør det alle sammen. Vi tænder for lyset, for varmen, for vandet, kører bil, rejser på ferie, køber tøj og dagligdags produkter fragtet hjem fra Fjernøsten. Og når vi gør det, er der brug for energi. Energi og materialer, der i fremtiden skal komme fra andre og mere bæredygtige kilder, når vi skal skille os helt af med fossile brændstoffer og samtidig have en hverdag, der ligner den, vi har i dag. Derfor skal vi tænke klogt og tænke nyt. Vi skal skabe et økosystem, hvor vi udnytter potentialet i vores fælles geografi og hinandens produktion og spildprodukter. En grøn infrastruktur, der gør det muligt at flytte strøm, vand, varme, brint og kulstof fleksibelt og ressourceeffektivt, og vi har travlt. Over halvdelen af vores strøm kommer fra sol og vind, men selv hvis hele vores elforbrug var dækket af disse energikilder, vil de alligevel kun stå for en femtedel af vores samlede energiforbrug. Så vi skal lave endnu mere grøn strøm, og vi skal kunne lagre og gemme overproduktionen, så den ikke går til spilde. I Fredericia bygges netop nu Europas største elektrolyseanlæg, der kan omdanne grøn strøm til brint, som kan gemmes og flyttes i rør. Trekantområdet har behov for en brintinfrastruktur, der kan forbinde store brintproducenter med store forbrugere, f.eks. raffinaderiet, der udskifter fossil brint med grøn brint, når de omlægger til grøn produktion. Raffinaderiets overskudsvarme udnyttes allerede til fjernvarme, og det vil vi også kunne fra elektrolyseanlægget. Varmen fra den første brintproduktion vil i begyndelsen af 2024 kunne bidrage til opvarmningen af 115.000 husstande fordelt over 4 kommuner, et tal, der vil stige markant, når anlægget udbygges over tid. Men vi skal også samarbejde, koordinere og planlægge, hvordan vi balanceret udnytter en vigtig ressource som vand og fanger og udnytter CO2 fra land- og skovbrug. Det gør vi ved strategisk at placere rør, der transporterer det fra anlæg, hvor det er spildprodukter, til anlæg, hvor det bruges som værdifuld ressource. Og ja, det er omstændigt at omstille os til en ny, grønnere fremtid. Men vi har et afgørende forspring i trekantområdet. Her er fundamentet nemlig lagt gennem årtier. Så udnytter vi den viden, det samarbejde og de ressourcer, vi har, kan vi allerede om kort tid opnå bemærkelsesværdige resultater, der vil sætte vores kommuner på verdenskortet som grønne frontløbere. Det vil skabe grobund for vækst, forretningsudvikling og endnu flere nye grønne teknologier i hele geografien. Alene i trekantområdets Power-to-X værdikæder vurderer vi et potentiale på omkring 20.000 job over de næste 10 år. Samtidig kan vi gennemføre konkrete klimareduktioner i praksis i meget stor skala, og det gør trekantområdet til et levende laboratorium for klima- og ressourceforståelse. Det vi bygger op appellerer til unge, klimabevidste generationer, der vil være med til at bygge fremtiden. Så lad os sætte tempo på udviklingen i fællesskab. Alle kommuner kan ikke alt alene, men tilsammen har vi komponenterne, der skal til: grøn strøm, varme, vand, kulstof og kompetencer. Hvis vi spiller hinanden stærke, kan vi sammen lægge det puslespil, der skal gøre vores område til Nordeuropas kraftcenter for grønne energikilder til husholdninger, transport og industri.